Jeg vil forsøge at tale så længe, at bålet ikke er helt væk, så vi holder det inden for den ramme, fordi det er det, vi er sammen som i aften. Jeg er rigtig glad for at være her. Det er mit første år i Bruxelles, og at være gæst her i aften, det er særligt ærefuldt. Så lad os tage fat i, hvad vi egentlig er her for. Vi elsker vort land, men ved midsommer mest har vi sunget lige for et øjeblik siden. Jeg var rigtig glad for, at det ikke var Shubiduras melodi, vi brugte, men det var Lange Müllers melodi, som er den klassiske, og synes jeg, den rigtige. Der står jo, at hver by har sin heks, og hvert sogn sine trolde. Den vil vi med glædens plus holde. Vi vil fred her til land, Sankte Hans, den skal vindes, hvor hjerterne aldrig bliver tvivlende kolde. Midsommer, sang og musik, bålet, heksen, godt vejr. Jeg skulle hilse fra København og sige, at det er dårligt vejr i København. Det danske flag i Europas hovedstad Bruxelles, den danske kirke, dansk valg, røde pølser. Kan man overhovedet forestille sig noget mere dansk, end det vi oplever her? Så vi lige tage det en for en, hvordan det er med det danske. Skal vi starte med flaget? Flaget her. Det er faldt ned fra himlen. Efter jævnfør savnet i Estland i 1219. Ved hovedregningen nu kunne konstatere, at muligvis læner vi os op af et jubilæum på det danske flag. Om 2 år, det gør vi faktisk. Det var under Valdemar Sejrs korstog mod esterne, og graver man i flagets historie, så kan det også bruge den danske konge Erik Pommern symboliserende Lübecks-våben. Så flaget findes også i alle mulige andre sammenhænge. Det er et hvidt kors på rød baggrund i modsætning til det tysk-romerske kejsers hvide flag med rødt kors. Så hvordan skal vi det her? Jo, selvfølgelig er det dansk. Det er det ældste flag i historien, men det er jo ikke rolle af det europæiske historiske frihedsunivers. Hvad med den her midsommerfejring, vi laver her? Men den sagde det dansk. Sankt Hans er jo ligesom juleaften et hævn fra den hedenske kirke, og så er det faktisk også en kristne verden i morgen, at Johannes Døberen har fødselsdag. Så det markerer man så her. Det var noget, man lavede i mange nordiske lande, i de baltiske lande, så det er faktisk en fejring, man har i hele det nordeuropæiske område. Så ja, det er særligt dansk. Hvordan er det med bålet derovre og heksen, som allerede er brændt ud? Ja, bålet det er jo en gammel tradition på landet, hvor bålet og ilden skal holde det onde væk. Og i folketraditionen, der er hekse jo noget særligt. De er aktive på højtiderne. De deltager i konferencer med selveste fanden med bordingen. Og det foregår enten i Tromsø Kirke i Norge eller på Bloksbjerg i Harzen i Tyskland. Det vil sige, at heksene har deres hovedkvarter de 2 naboer til Danmark. Det vil sige, at Danmark bruger midsommer til at sende heksene ud af landet, fratage dem deres opholdstilladelse, pas og integrationsydelse, samt give dem en enkelt billet. Det er en ret ny tradition i Danmark at kombinere bål og hekse ved midsommer. Hvor kom den fra? Er det særligt dansk? Men det var som en tyske gæstearbejder, en gruppe håndværkere, der introducerede denne tradition i 1860'erne, inspireret af en tysk tradition, Osterfeuer, bålafbrændingen i Tyskland ved påsketid, der skal skræmme de onde ånder og vinteren væk. Så særligt dansk, nej, den kommer fra Tyskland, ligesom juletræet. Så er der en midsommervisning, vi lige har sunget nu. Ja, kombinationen af bål, hekse, midsommervise, det er en tradition, der ikke er særlig gammel. Den stammer fra omkring århundredeskiftet, omkring 1900. De fleste af jer kender sikkert det berømte billede af skagensmaleren P.S. Krøyer, Sankt Hans plus på Skagens Strand fra 1906. Og det var faktisk cirka det tidspunkt, hvor dette blev en tradition, man etablerede i Danmark. Sangen, den kom fra et skuespil, fra en eventyrkomedie, som egentlig var en blanding af engelske William Shakespeare's Trold og Trinnes, hos Andersens Svinedrenge, og så foregår historien i løbet af Adriaterhavet. Så sangen, den stammer altså åbenbart fra noget, der er skrevet af en dansker, inspireret af tyske, engelske, danske historier og eventyr, og så faktisk i den løgn, så brugte komponisten forlæg fra visse typer musikformer fra Italien, når han skulle udfordre musik, der var i værket. Så spørger jeg også bare, hvordan skal det egentlig? Så igen, I kan høre, hvor jeg vil hen med det her. Der er jo ingen dansk kunst uden europæisk fundament og inspiration, og både europæisk menneskelig interaktion. På midsommer er det midtvejsstatus. Vi gør status i nytår, det er det klassiske, og vi gør det også om sommeren. Så skal vi ikke være lidt seriøse, så det er svært med den her ambiente her, så vil jeg dog sige, at det har været hektisk år for Europa det sidste halve år. Så vi kan huske, at stemningen ret meget på modpunkt ved juletid.
Og især den franske politiske udvikling og den der følgende begavede og kulturbevidste række ud til hinanden mellem Europas ledere, det giver håb for en ny europæisk dimension og fortælling. Jeg tror, vi alle sammen her, og ikke mindst her i Bruxelles, kan sige, at den europæiske fællesskab er blevet revitaliseret. Og jeg er i hvert fald rigtig glad for, som direktør for Kulturinstituttet her i byen, med Vesteuropa som operationsområde, at det er et fokus om Europa, som er ved at komme ned igen. Og jeg synes, at I skal vide, at det officielle Danmark har besluttet, at man faktisk skal satse kulturelt meget på det nære Europa. Og regeringen har også lanceret en Tysklandsstrategi, som skal knytte båndene endnu stærkere til vores store nabo, vores syd for Danmark og øst derfor. Så igen står Europa i fokus. Så må man jo stille spørgsmålstegn igen og igen ved, om vores grundattitude i Danmark er den rigtige. Oplever vi ikke i Danmark, som i mange andre lande, en vis lukkethed, selvoptagethed, nationalisme, selvtilstrækkelighed. Jeg synes, en af lavpunkterne var, at vi nu kan opleve, at det er blevet en succes for minister at fejres med en lagkage, hvis vi kan holde fremmede ude. Derfor skal vi igen og igen minde os om hvor lange fælles europæiske historie, være bevidste om de nationale forskelle i der lille europæisk, robust familie med monarkier, reformationen, som vi fejrer 500 år for i år, og betydningen heraf i forhold til det menneskets autonomi og ansvar og levevilkår. Der må slutte af lidt kirkeligt, fordi vi er ved et kirkeligt område med den danske kirke i Bruxelles, så det er måske lidt højstemt, men også rigtigt at minde hinanden om, at Søren Kierkegaard jo sagde, at vi skulle elske næsten, og med Matthæus evangelisk påmindelse blev der sagt, hvorfor ser du splitten i din brors øje, men gækken i dit eget øje ser du ikke. Så egentlig vil jeg sige, at der går lidt at bede om næsten have lidt substans tilbage, så kunne vi jo overveje at tage blikket ud af vores eget øje og smide den over på gulvet og fylde Europa med en mere menneskelig ønske om tillid, tilgivelse og forsoning mellem mennesker og naboer på alle niveauer, også politisk. Og med denne, må jeg sige, ærkeeuropæiske, som jeg håber, der er god grund for at sige her på Bruxelles, ånd af stolthed og sammenhold, at det med endnu større styrke søger ligesom at vise lille fred her til lands. Sankt Hans, den kan vindes, hvor hjerterne aldrig bliver kolde. Glæden, Sankt Hans.